være plus en seng. Pænt meget. Ej, hallo. Ej. Jeg står bare med min telefon sådan ind til krop. Hvad fuck sker der for ham, mand? Du fanger ham ikke. Ah, shit. Sådan der. Det er også svært, når man ikke kan stå og kigge på skærmen. Han er lige tændt på. Cool. Så holder vi den bare der. Hvor grineren han bare står sådan og ego-tripper på sig selv. Og så var ego-trip. Jo, okay, han kører selv på cyklen. Nej. Det er sjovt, hvis alle turister begynder at stå og filme ham i stedet. Ja. Så, nu er jeg snart fået 2 minutter, det må sgu da også være nok. Oh my fucking god. No. Crazy. Let's go fucking crazy. Nej, let's go fucking mental. Let's go fucking mental. Ej, så står der sådan, hey, hallo. Han står også og filmer. Han gør det bare på en måde diskret. Og så vender han sig op, og så slam. Og han er ikke begyndt at tage fat i nogen eller noget. Nej. Men jeg har ikke lyst til at gå forbi ham et eller andet sted, hvis han nu tager fat i mig eller sådan noget. Folk går virkelig bare diskret rundt og filmer. Er der andre, der filmer? Ja, der gik lige en der. Altså, der går tilbage til nogen, som aldrig ham med hue. Og den unge taske. Og så kan jeg da godt stå sådan. Så er han i gang med bolden. Hvornår kaster han? Kaster den, eller går den i sig selv? Og der er scoret, eller noget. Han tæmmede den bare lige. Nu er det den helt store bold, den er i gang. Sådan der, der er